I dag vil vi tale om de psykiske forsvarsmekanismer og hvordan de kommer til udtryk eller har indflydelse på vores psykopatologi og også noget om, hvad de betyder for psykoterapeutisk behandling. Man kan inden for en psykoanalytisk referenceramme definere forsvarsmekanismer som psykiske strukturer i jeget, der manifesterer sig som følelser, tanker eller adfærd. De er til opgave, de bliver aktiveret ubevidst og har til opgave at afværge angst og skyldskabende impulser, ønsker, følelser eller tanker. Hvis man sådan skal illustrere det meget kort, hvordan det hænger sammen, så kan man anvende en Malangs trekant, eller David Malan, som er en engelsk korttidsterapeut, som viser, at vi har i vores psyke nogle skjulte følelser eller impulser. Når disse bliver aktiveret, vækker det angst i psyken, og angsten resulterer i, at vi iværksætter forsvarsmekanismer. På den måde slipper vi af med vores angst og får dæmmet op for følelserne, eller får dem afbøjet på en eller anden måde. Det er Malangs konflikttrekant her, er i grunden baseret på Freuds strukturelle personlighedsmodel. Og som sådan beskriver den et intrapsykisk fænomen, det der sker i vores indre. Nu er det jo det specielle med mennesket, at vi jo også er et socialt individ, og skal man have en fuldstændig beskrivelse af mennesket, er man nødt til både at kunne beskrive det intrapsykiske og det interpersonelle, det der sker mellem os og andre, vores samspil. Og det er det, der ligger i den her model her, at her har vi et menneske, der bruger forsvarsmekanismer. Det interagerer med et andet menneske i virkeligheden. Den her interaktion vækker forskellige følelser. Det kan være, at man møder Jens og en tirsdag formiddag i kantinen, og Jens han gør et eller andet eller siger et eller andet til en. Det kan i sig selv være så skræmmende objektivt set, at de fleste mennesker vil reagere med angst, der vil nok snart kalde det for frygt, fordi det er en reel ydre fare. Men nogle gange sker der det lidt interessante, at folk reagerer på en måde, der er en smule overraskende. Og det kan man forklare ved, at man så at sige har en indre balance-trekant i sig, og den ydre interaktion aktiverer de her følelser, som aktiverer vores angst og vores forsvar. Eksempler på forsvarsmekanismer kan være fortrængning, hvor man ubevidst glemmer ting, forskydning, hvor man flytter følelserne til et mindre truende objekt, reaktionsdannelse, hvor man fylder sin bevidste oplevelse med den diametralt modsatte følelse af den, man egentlig har dybest set, eller projektion, hvor man tillægger andre egne følelser og motiver. På den måde er det altså, at man får sine følelser holdt skjult og kørt angsten ned. Jeg nu prøver at sådan kort ridse op, hvordan forsvarsmekanismen spiller en rolle i dannelsen af vores psykopatologi, vores psykiske problemer, vores psykiske lidelser. Først vil jeg nævne, at man ofte inddeler forsvarsmekanismerne sådan på en hierarkisk måde. Der er de modne eller de adaptive forsvar, de der er bedst at anvende, de er meget elegante i håndtering af vores indre angst og konflikter, og udmærker sig som regel også ved, at de er veltilpasset til det ydre sociale felt. Så er det de neurotiske forsvarsmekanismer, hvor vi undertrykker tingene, de bliver væk for os. Og så er der egentlig de primitive, de umodne, de billedforvrængende forsvarsmekanismer, hvor vi i væsentlig større grad end ved de neurotiske og modne forsvarsmekanismer, kommer på kollisionskurs med realiteterne og i øvrigt vores omgivelser. Anna Freud, som var Sigmund Freuds datter, hun beskæftigede sig i sit arbejde også en del med forsvarsmekanismerne, og hun fandt, at nogle af dem var potentielt mere patologiske end andre. At hvis man anvendte nogle særlige forsvarsmekanismer, kunne man lettere få psykiske problemer. Især bliver der peget på, at brugen af primitive forsvarsmekanismer er uhensigtsmæssigt. Anna Freud, hun fandt også, at selvom der er en måske alt efter hvem man nu læser, 35 forskellige forsvarsmekanismer, er det enkelte individ tilbøjeligt til kun at bruge nogle få stykker. Man har sine 3-4-5 best of af forsvarsmekanismer. Og fordi at man måske ofte anvender præcis de samme få forsvarsmekanismer, bliver de med til at udforme vores karakter.
Anna Freud, hun mente videre, at enhver forsvarsstil kunne forbindes med nogle specifikke psykologiske problemer og diagnoser. For eksempel hvis man havde det, man gamle kaldte for en hysterisk neurose, brugte man meget fortrængning, emotionalisering og konvertering. Hvis man var en tvangspræget karakterneurotiker, så brugte man meget intellektualisering, isolering, undoing og reaktionsdannelse. Hvis man var angstneurotiker, brugte man meget reaktionsdannelse. Hvis man led af paranoia, brugte man udtalt projektion osv. osv. Det har man siden forsøgt at eftervise empirisk, og man finder delvis belæg for at opretholde det her, men sandheden er lidt mere nuanceret end som så. Nu kan man godt tro, at forsvarsmekanismer er noget gammelt, og når jeg refererer til Sigmund Freud og Anna Freud, så er vi jo tilbage i 1800-tallet, slutningen af 1800-tallet og starten af første halvdelen af 1900-tallet. Men det er faktisk noget, som man stadigvæk beskæftiger sig en del med og forsker i. En af de, der har beskæftiget sig allermest med det, er George Valiant, som er amerikanske forsker, som har fundet, at individer, der overvejende benytter de modne forsvarsmekanismer, er psykisk mere sunde og har mere tilfredsstillende interpersonelle relationer, altså bedre samspil med andre mennesker, end de individer, der benytter de umodne eller primitive forsvarsmekanismer. Tilsvarende har en undersøgelse af McGregor og nogle kolleger fundet, at personer, der har et mere adaptivt forsvar, har signifikant færre somatiske helbredsudgifter. Det koster altså ikke så meget at få den behandlet rent legemligt, som de, der bruger mere primitive forsvarsmekanismer. Endvidere fandt de også, at et adaptivt forsvar positivt er korreleret med folks faglige kompetencer, fravær af depressive sygdom og antal arbejdsdage. Nu prøver at vise lidt om, hvordan forsvarsmekanismer opnår en vis form for selvstændig eksistens. Man kan kalde det for en autonomi. Den her enkelte model her, der har vi en dværgmalle. Den vil gerne hen og have noget mad, selvfølgelig. Den svømmer hen og spiser ormen. Næste situation, der varierer man lidt. I akvariet sætter man en glasplade ned, og hvad gør dværgmallen? Den støder panden på glaspladen et par gange, og så efter lidt tid finder den ud af at svømme en omvej hen til ormen. I den tredje situation, der fjerner man glaspladen igen, og nu ser det sådan her ud, og hvad gør dværgmallen så? Ja, den bliver ved med at svømme sin omvej. Den har lært, at sådan får den fat i ormen, og den er tilpas dum til at fortsætte med det. Men desværre kan man sige, så gælder det her ikke kun for dværgmaller, det gælder også for vi mennesker. Man kan sige, at vores forsvarsmekanismer, de er nødvendige, og der er en god tommelfingerregel, at man kun bør fjerne eller nedbryde et forsvar, hvis det skaber flere problemer, end det skaber løsninger. Så i stedet for må man tilbyde et alternativ, der er bedre. Så vores forsvarsmekanismer er nødvendige, men de kan skabe en form for allergi. Når vi udvikler forsvarsmekanismerne, så er de som regel både nødvendige og veltilpassede. Vi befinder os i en situation, ofte som børn, hvor vi er under pres, under stor stress, og hvor vi for ikke at komme på kollisionskurs med vores forældre udvikler forsvar. Et af de forsvar, man ser allerhyppigst hos børn, det er, at når de er vrede på forældrene, så retter de vreden indad i stedet for og siger, jeg er dum eller jeg er forkert. Det kan være, at det er en vældig klog strategi i forhold til forældre, der måske reagerer voldsomt, hvis barnet giver udtryk for vrede over for forældrene. Men problemet er, at vi ofte bliver ved med at gentage de forsvarsmekanismer, ligesom vi så dværgmalen svømme omvejen. Så når det sker, at forsvarsmekanismerne opnår en selvstændig eksistens, så kan det medføre nogle reaktioner, der nu i nye omgivelser må siges at være utilpassede. Og faktisk er de med til at skabe og fastholde mange af vores problemer og vores psykiske problemer. Så man kan sammenligne forsvarsmekanismerne med vores immunforsvar. Det beskytter os mod noget farligt, men kan også sidenhen sammenligne med en allergisk reaktion, hvor vores problem sådan set er immunforsvar, der reagerer uhensigtsmæssigt. Det kommer til at overreagere på stimulus, der egentlig ikke er farlige for os. Sagen er, at man kunne forvente at dværgmalle-eksemplet der, at dværgmallen den over tid vil finde ud af at svømme den direkte vej igen, at den langsomt vil, i stedet for omvejen, begynde at svømme mere og mere lige.
Det er det, man inden for psykologien, inden for indlæringspsykologien, har kaldt for udslukning. Men når vi taler om forsvarsmekanismer, så sker det ofte ikke af sig selv. Der er noget selvopretholdende i den, og det kan man måske illustrere med den her lille historie om to mænd, der står sammen, og så den ene han begynder at strø kogesalt omkring sig, og så siger den anden, hvad laver du? Jo, siger han, jeg strøer løvepulver. Og så siger den anden, løvepulver, hvorfor gør du det? Det er for at holde løvene væk selvfølgelig. Jamen, der er jo ingen løver her. Nej, du kan se, det virker. og det fidusen i det, det er, at vedkommende, der strøger kogesalen ud, tror, at han lykkes i at holde løverne væk i kraft af det, han gør. På den måde bliver det selv opretholdende. Hvis vi skal give et mere sådan et psykologisk eksempel, så kan man sige, at et menneske, som på et eller andet tidspunkt i sit liv har oplevet et smertefuldt svigt, som var for følelsesmæssigt overvældende, vil ofte reagere ved at trække sig tilbage, ved at være meget varsom med i fremtiden at indgå i nære, følelsesmæssigt intense relationer. Det er jo på sin vis, kan man sige, i hvert fald i forhold til det oplevede svigt, en fornuftig beskyttelsesmekanisme. Men siden kommer det nogle gange til at være et problem, for det der sker, det er, at næste gang man så møder en, måske en, man bliver forelsket i, så tør man ikke bare give sig hen til den anden. Og hvis ens forsvar, hvor man med tilbagetrækning er blevet stærk nok, så vil man ikke bare sådan lige acceptere den andens signal om, at det er trygt, du kan roligt være i min favn. Nej, man vil prøve den anden af over tid, holde sig væk. Og til sidst vil den anden opgive, trække sine positive følelser tilbage, og man vil så konkludere i grunden fejlagtigt, hvor var det godt, at jeg passede på mig selv, fordi havde jeg ikke gjort det, så havde jeg brændt fingrene endnu en gang på en ny forelskelse her. Og det er på den måde, at vores forsvarsmekanisme ofte bliver selvopfyldende, og det er faktisk et ret centralt element i ganske meget psykoterapi at identificere og vise patienten det her. Så hvis vi kigger lidt på forsvarsmekanismernes betydning og plads i psykoterapien, så kan man sige, at forsvarsmekanismer er på flere måder centrale. Som jeg lige har været inde på, så udgør de store dele af vores psykosociale problemer, netop fordi, at de der engang var tilpasset i en situation, ikke længere passer til det miljø, vi er nu. Vi bliver altså fastlåste, reagerer rigidt, forveksler stimuli med noget, som var mere farefuldt, end det måske reelt er. Så vi bliver fastholdt i uhensigtsmæssige mønstre, og i og med, at de er selvopretholdende, så kræver det nogle gange en psykoterapeutisk indsats, hvis de ellers er til gene i tilstrækkelig grad, en psykoterapeutisk indsats for at blive ændret. Når man så møder op hos psykologen, eller hvor man nu modtager behandling, så det første, der sker der, det er, at terapeuten vil foretage en vurdering af ens personlighedsstruktur. Og også i forhold til vurdering af personlighedsstrukturen indgår forsvarsmekanismerne som et centralt element. Otto Kernberg, han taler om tre forskellige former for personlighedsorganisering. Og når han skal kategorisere folk der, så lægger han vægt på realitetstestningen, hvordan vi har vores opfattelse af os selv og andre, og endelig forsvarsmekanismerne. Så når vi skal vurdere andre, hvor godt hænger de sammen, så kigger vi på forsvarsmekanismerne. Og den her vurdering af, hvordan er vores personlighedsorganisering, bliver også afgørende for psykoterapiens overordnede sigte. Det skal jeg komme ind på lige om lidt. Nemlig, stræber vi efter at få, så at sige, afdækket noget psykisk materiale, eller skynder vi mere, at vedkommende patienten er så skrøbelig eller færdigudviklet, at de ikke kan tåle en afdækkelse, men mere har brug for at få støtte og opbygning af de psykiske strukturer. Endelig så sker der det, at forsvarsmekanismerne også kommer ind i relationen mellem patient og terapeut, og der udgør en hindring for de terapeutiske fremskridt. Hvis vi tænker tilbage på Malangs trekant, vil man jo ofte i psykoterapi, i hvert fald den sådan mere klassiske, afdækkende art, tilstræbe at skabe bevidsthed om nogle af de skjulte følelser og reaktioner. Og det kan man ikke komme til på grund af forsvarsmekanismer. Når man fjerner forsvarsmekanismerne, opstår der angst, og derfor vil man, når terapeuten spørger til de svære følelser, så vil man ofte reagere med
at blive angst, og så kommer forsvarsmekanismerne ind. Så de kommer altså ind og spænder ben for de terapeutiske bestræbelser, hvilket selvfølgelig er besværligt, og som i fagterminologien er blevet kaldt for modstand. Samtidig kan man sige, at det er en lykkelig eller en gunstig situation nogle gange, fordi nu har man mulighed for at bearbejde det vanskelige in vivo her nu. Altså man taler ikke om noget, der skete i løbet af ugen eller i fortiden, men om man kan faktisk se, hvordan forsvarsmekanismen bliver dannet i relation til terapeuten, og det bliver emotionelt nærværende, og dermed noget, man kan ændre på. Lige en lille sådan et kort ophold omkring to overordnede former for psykopatologi. Man sondrer mellem konfliktpatologi og defensivpatologi. Den konfliktbaserede psykopatologi finder man hos de mennesker, der har en neurotisk personlighedsorganisering. Det er mennesker, som er normale eller har en relativt færdiggjort personlighedsudvikling. De kan tåle en afdækkende, konfronterende, analyserende terapeutisk strategi, og det er ofte den, som er mest nyttig til disse mennesker. Men hvis man i stedet for vurderer, at ens psykoterapipatient har det, man vil kalde for defensivbaseret psykopatologi, så må man anvende en noget anderledes strategi. Defensivbaseret psykopatologi handler om, at hele ens personlighed er mangelfuld, udviklet af defekt på en eller anden måde. Så der er den terapeutiske opgave altså i langt højere grad at iværksætte den udvikling af psyken, som på et tidspunkt gik i stå. At støtte op og nære, drage omsorg for, bekræfte, validere, og måske på den måde få held til at få erstattet nogle primitive forsvarsmekanismer med nogle højere, måske nogle neurotiske eller ligefrem modne forsvarsmekanismer. Så det er en af de overvejelser, man som psykoterapeut må gøre sig. Skal jeg med denne patient, eller i hvert fald lige nu med den, hvor den patient er hen lige nu, fjerne forsvar? Det skal jeg gøre, hvis jeg arbejder på konfliktgrund, hvorimod hvis jeg arbejder på patologigrund, så vil jeg, på deficitpatologigrund, så vil min strategi snarere være at støtte forsvaret. Man kan sige, at det her er en grov forenkling og en delvis falsk dikotomi. Dels er det sådan, at alle mennesker rummer elementer både af konfliktpatologi og deficitpatologi i sig. At vi svinger over tid, og vi svinger afhængig af, hvilket emne beskæftiger vi os med. Endelig kan man sige, at hvis man vælger at fjerne et forsvar for at få indsigt i nogle forbudte følelser, så vil det jo, som jeg har nævnt et par gange, vække angst. Og skal man kunne klare at tåle den angst, så er støtte opbakning faktisk temmelig befordrende. Så i stedet for at sige, skal jeg støtte, eller skal jeg konfrontere, er der nogen, der vil sige, før man konfronterer, er det godt at støtte, sådan man kan tåle konfrontationen, og bagefter afslutte med lidt støtte, sådan man ikke kaster den over bord straks efter. Hvis man nu når frem til, at man tænker, at forsvaret skal fjernes, altså hvor man arbejder på konfliktpatologi, så kan det gøres på to forskellige måder. Enten ved, at man sådan ret kontant konfronterer forsvaret på den måde, søger at nedbryde det, eller man ved hjælp af varme, empati, mere smelter forsvaret. Og det kan man illustrere ved hjælp af en anekdote om solen og vinden, der sidder oppe i himlen, må det være, keder sig, indgår et vedmål om, hvem af dem, der kan få frakken af en mand. Først siger vinden, den her klarer jeg let, og den blæser, og frakken blaffer også en del på manden, og vinden intensiverer sin blæsen, hvorfor manden tager hårdere fat om frakken. Og det sidste er han ved at blive væltet om kul, og så må vinden give op. Så siger solen selvfølgelig, lad mig nu prøve, og den bager varme, og stille og roligt tager manden frakken af sig selv. Til sidst vil jeg lige give nogle korte sådan hints om, hvordan man sådan helt konkret gør i psykoterapi. Det bliver meget, meget sådan stikordsagtigt. Først og fremmest må terapeuten identificere, hvilke forsvarsmekanismer anvender patienten. Når terapeuten er klar over det,
kan han vælge den strategi, at han gør patienten opmærksom på det? Er du klar over, at hver gang jeg spørger til det og det, så reagerer du på den her måde? Typisk, hvis man spørger til folks følelser, så svarer folk ikke med følelser, men demonstrerer deres forsvarsmekanismer. Ikke blot gør terapeuten patienten opmærksom på det, men forsøg at vise helt konkret, hvorledes at patientens forsvarsmekanismer præcis har skabt de problemer, som patienten henvender sig med. Terapeuten appellerer på den måde til patienten om at vende sig mod sine egne forsvarsmekanismer, at patienten kan se, den måde at operere på gør mig måske nok tryg, men er også det, der fastlåser mig i mine problemer. Og så søger man endelig som terapeut patientens accept og forståelse for det nødvendige i at fjerne og konfrontere forsvarsmekanismerne. Ja, med den korte oversigt vil jeg runde den her forelæsning af, og jeg siger tak for jeres opmærksomhed.